udenfor i musiklokalet. Jeg hedder Stine Kær, og jeg er musiklærer her. Når man kommer herind, så er det ikke sikkert, at man kan se det, men der er en masse måder, man kan spille musik på, og man kan arbejde med musik på. Det kan være, at man kommer ind og bare kan en lille smule. Måske er det keyboardet eller synthesizeren, hvor man har nogle enkelte akkorder, man kan spille. Så sætter man sig der. Eller man har lyst til at prøve trommerne. Trommesættet. Eller en konga. Eller måske klaveret. Måske sætter man sig bare hernede, og en anden sætter sig herop. Det kan også være spanske guitar, akustiske guitar eller elektrisk, afhængig af, hvad man spiller. Eller at man har lyst til at kunne arbejde med rytmer. Og så skal musikken til at starte. Imagine, det er sådan et rigtig godt eksempel på en sang, der har overlevet i mange år og fortsat lever. Og det sang og musik kan, det er, at det kan samle os, selvom vi kommer fra alle mulige dele af verden faktisk. Så kan vi synge sammen, og vi kan drømme sammen. Og det her, det er en af de sange, som vi pludselig opdagede sidste år, og det blev en meget stærk oplevelse at synge den og spille den. Imagine that, John Lennon.